Jeg tror, vi fortsætter med Lise nu. Og så når Lise er færdig, så holder vi kaffepause, og så tager vi så den der erfaringsudveksling. Hvor Bo så også er med ind over, hvad vi har taget spørgsmål i Jens og resten af jer alle sammen fra afdelingen. Ja, tak for det. Tak for muligheden for at stå her i dag og fortælle noget om. Nu skal vi ligesom bevæge os ud af operationsstuen, hvor Jan jo ligesom har taget jer med ind i alle detaljerne der. Og så skal vi prøve at kigge lidt mere rundt om hele forløbet. Så jeg lavede sådan en vældig, vældig, vældig avanceret ting her. Men det er... og så er der så ikke så meget farveforskel på jer, som der var på skærmen. Nå, men så bruger jeg bare pegepinden. I virkeligheden så er det for at fortælle lidt om, hvordan et patientforløb bliver ligesom, eller hvordan det ligesom forløber set fra vores side, når vi står her som behandlerne og skal prøve som på bedste evne at tilrettelægge et godt forløb, hvor vi kommer med nogle med støtte og vejledning på den rigtige måde og på det rigtige tidspunkt og i den rigtige rækkefølge og individualiseret, så det passer til hver enkelt menneske. Men vi bliver bare nødt til også at have et eller andet. Vi bliver nødt til at have en figur at gå ud fra, så vi ved, hvad vi taler om. Så vi ikke skal opfinde hele verden forfra, hver gang vi møder en ny patient, som skal have lavet en operation på deres bugspytkirtel. Fordi det er meget bedre, at vi ved, hvad vi individualiserer ud fra. Så derfor så arbejder vi ligesom med en skabelon, kan man sige. Og det her det er bare skabelonen, og jeg skal nok tage igennem det, ikke? Men jeg står ikke og høre, at eksaminerer jeg ved udgangen, så det er ikke sådan, I skal kun den udenad. Men det, alt det, der er grønt på min skærm herhen til her, det handler om det aktive behandlingsforløb, hvor man... altså herhen er det før operation, så bliver man indlagt til operation, og rigtig mange får også noget kemoterapi bagefter. Når vi så når herhen af den her tidsakse, der går her, så overgår man i et opfølgningsforløb, og det er så blot inde på min skærm, og det er der måske også lidt her. Og hvis man sådan kigger lidt på overordnet på det her hen, så starter vi med den her MDT-konference, som Jan også har snakket om, altså en multidisciplinær konference, hvor man tager beslutningen om, at en operation vil kunne give mening i forhold til at behandle den her kræftsygdom. Så inviterer vi så den her kommende patient, som vi ikke kender endnu på det her tidspunkt rigtigt, inviterer vi ind til en samtale i vores ambulatorium før operationen, hvor man taler med en kirurg og snakker om det her operativ indgreb, som Jan lige har stået og fortalt om, og hvad er det, der ligesom ligger i det? Hvad planlægger man at kunne gøre? Samme dag, så tilbyder vi også en samtale med en sygeplejerske nede på sygeplejeambulatoriet. Det er alle de der hvidklædte, som sidder nede på den bagerste række dernede. En af de sygeplejersker. Og det gør vi for at forberede den kommende operationspatient bedst muligt på det indgreb, der skal foregå. Så man skal selvfølgelig have noget viden fra lægen om, hvad er det, hvad går behandlingen ud på. Men vi ved også godt, når man står i den situation, så er der rigtig mange andre praktiske ting, som også flyver rundt i hovedet, og man har brug for at få en hel masse praktiske oplysninger og komme af med sine bekymringer og få at vide, hvad man eventuelt selv kan gøre i den ventetid eller forberedelsestid, der er frem til, at operationen skal være der. Det kommer jeg lidt nærmere ind på, hvad der ligger i det. Dels så udleverer vi noget skriftligt materiale, og det er selvfølgelig afhængigt af, hvilken type operation man skal gennemgå. Lige nu har jeg taget udgangspunkt i den her Whipples operation, som Jan også talte om, som den vil lave flest af. Så foregår der også en forventningsafstemning, kan man sige, i den samtale der er med sygeplejersken. Det er noget med at prøve at finde ud af, hvad kan man på bedste måde forestille sig, at det her det indebærer at skulle igennem den her operation. Hvad er det, der kommer til at ske? Nogen har brug for at vide dag for dag under indlæggelsen, hvad er det, jeg kan regne med, jeg kan kunne. Hvad skal der ske? Hvornår gør de hvad ved mig? Vi har simpelthen lavet sådan en plan, og dag for dag gennemgår det. Det er det her, vi sådan forventer, at man kommer igennem efter en operation, sådan de første dage. Det er der nogen, som synes er vældig rart at få
som man sådan ved, man har at forholde sig til. Det er også en forventningsafstemning i forhold til, hvad man ligesom kan, når man bliver udskrevet igen. At det er måske ikke, man skal måske ikke vente med at klippe hækken eller efterårsgrave haven. Man skal måske ikke lige regne med det. Det, man lige tager fat på, når man kommer hjem efter en operation af den her type, skal man måske arrangere sig, at det er nogle andre, der ligesom kan hjælpe med i den periode. Så snakker vi meget om, hvad jeg selv kan gøre. Hvad kan man selv gøre? Fysisk aktivitet ved vi godt. Alt det, man overhovedet orker. Jeg taler ikke maratontræning, men det at holde sig lidt i gang, det er kun godt, når man skal ind og opereres bagefter. Og vi giver sådan et overblik over, sådan tidsmæssigt overblik over, hvad er et behandlingsforløb for kræft i bugspytkirtlen? Hvad indeholder det som regel? Så prøver vi også at indsamle nogle oplysninger, som kan være relevante for os i forhold til at kunne planlægge indlæggelsesforløbet bedst muligt. Noget omkring, hvad har man med sig i rygsækken af andre livsstilssygdomme måske, eller det kan være udfordringer socialt, man bor måske alene eller langt væk på en ø i Danmark, hvor man ikke sådan lige har sin egen læge rundt om hjørnet, og der kan være mange ting, som vi har god gavn af at vide noget om i forhold til det her indlæggelse til operation. Så det er sådan på mange forskellige planer. Så vil vi gerne tilbyde noget hjælp og støtte, og det gør vi ved, at vi har noget telefontid et par gange dagligt på alle hverdage, sådan, så når man ligesom er i kontakt med sygeplejeambulatoriet, så har man mulighed for at ringe og spørge en. Så når man nu kommer hjem og får læst lidt mere i den her pjæse, så stod der et eller andet, eller hvad var det nu, hun lige sagde om det, at man kan få ligesom opklaret nogle af de her ting. Så vi prøver at være en lille smule mere tilgængelig, end vi tidligere har været. Ja. Under selve indlæggelsesforløbet, der arbejder vi med noget, der hedder fast track principper. Ja, det virker som om, det er noget, der bare skal gå hurtigt, og det hedder noget med fast. Men i virkeligheden så er formålet at prøve at forebygge nogle komplikationer, som al kirurgi har jo, giver risiko for komplikationer. Og man ved bare, at der er nogle ting, som kan minimere risikoen, man får, for at man får komplikationer. Det er blevet ligesom opfundet til tarmkræftoperationer, men vi har overført det på de her store, vanskelige operationer, som også har en hel del andre komplikationer, og de afhænger af selve indgrebets kompleksitet. Men det skal ikke afholde os fra at arbejde med de ting, som ligesom går på tværs af alle former for operationer. Så det er sådan noget med smerter og kirurgisk stress, står der. Men det er sådan noget med at lave mindst mulig incision, altså skære mindst muligt op, ikke lægge flere dræn, end man har brug for, og de dræn og rør og slanger, man får, de skal ud lige så snart, der ikke er brug for dem mere. Man skal være sådan meget skarp på, at man ikke har de her ting liggende længere end tiden højst nødvendigt, for det ved man, det gør ikke noget gavn, tværtimod. Vi optimerer også aktivitet, tiden ud af sengen, får fysioterapeuter til at hjælpe med at komme ud af sengen, starter med at komme ud af sengen allerede den dag, man er opereret, men så også, når man er tilbage på sengeafsnittet, fokuserer på den her aktivitet, på ernæring og på væske og på tarmfunktion. Og det er jo ikke nogle ting, som vi kan forvente bliver normaliseret, som før man blev syg i løbet af nogle få indlæggelsesdage oven på den her operation, hvor man rykker rundt på hele anatomien. Men derfor skal vores fokus være på det alligevel, så vi på bedst mulig måde får arbejdet med at nærme os, at man kan få noget mad, rigtig almindelig mad at drikke, ikke også? For meget væske er også for galt, og for lidt væske er lige så galt, og ja, der er mange ting i det. Så det prøver vi at være gode til. Sådan så tidligt, vi kan se, at tidlig opsporing af mulige komplikationer, det at vi har fokus på, og vi kender ligesom motorvejen, for vi ved, hvad kan man forvente sig dag for dag, at en patient igennem den her operation kan klare. Sker det ikke, Så må vi jo ligesom finde ud af, hvorfor gør det ikke det? Hvad kunne der være et eller andet under opsejling, og være skarpe på at få fundet ud af det i et tværfagligt team på afdelingen, sådan så at man får opsporet de her komplikationer tidligst muligt, og kan undgå, at de bliver til svære komplikationer. Vi bruger fysioterapeuter, vi bruger diætister under indlæggelsesforløbet. Så arbejder vi på, at man møder et sundhedsfagligt personale, som er kompetent, altså som kender de her
særlige situationer, der er lige præcis den her operation, og det gør vi ved sådan at samle operationerne af patienter, der har gennemgået den her operation, på de samme sengeafsnit. De ligger ikke på alle sengeafsnit, men de ligger på nogle få sengeafsnit, sådan så det personale, man møder, har set patienter, som har været igennem et lignende forløb ofte, og dermed kan være bedre klædt på til det. Og så skal man selvfølgelig også møde personale, som har forståelse for den vanskelige livssituation, man er i, når man lander som en patient, som får foretaget en operation, fordi man mistænker, at man har kræft i bugspytkirtlen. Og det er en helt særlig situation. Ja, tak. Når vi så når hen i nærheden af udskrivningstidspunktet, så kommer der en sygeplejerske ud fra sygeplejeambulatoriet igen. Ideelt set, så er det faktisk den sygeplejerske, man har mødt den dag, man var inde og få den her præsamtale, som samarbejder med sengeafsnittet om at planlægge udskrivning, sørge for, at der bliver booket aftaler og henvisningsgenoptræninger, man får de rigtige recepter med hjem, og at man får det skriftlige materiale, man har brug for, fordi vi har også lavet sådan en pjæse, der handler om, hvad der er godt at vide, når man er blevet opereret i bugspytkirtlen. Sygeplejersken går også ind og besøger patienten inde i sengeafsnittet og aftaler, hvordan skal være, altså hvornår er det, jeg ringer til? Vi ringer som regel altid, eller det gør vi altid, første hverdag efter man er blevet udskrevet fra sengeafsnittet, fordi verden ser meget anderledes ud, når man kommer hjem, end den gør, når man ligger inde på hospitalet. Det kan I sikkert alle sammen skrive under på. Og derfor er det godt at ligesom få snakket de ting, der kan se meget anderledes ud, eller få afklare nogle spørgsmål, som man ikke lige vidste, man skulle stille, mens man var inde på hospitalet. Og det kan de sygeplejersker ude i sygeplejeambulatoriet i høj grad gøre, for vi har nemlig rekrutteret nogle erfarne sygeplejersker, som har lang viden eller lang erfaring med at passe patienter, som har gennemgået operationer, og som også har lang erfaring med lige præcis operationer i bugspytkirtlen. Og hvis ikke de kan svare på det, som de spørgsmål, der dukker op, så kan de i hvert fald finde nogen, der kan svare på de spørgsmål. Så det er de rigtig gode til. Så inden man går hjem herfra, så har man altså aftaler om kontakt efter udskrivelsen, og der er også der en forventningsafstemning om, hvad er det, tiden skal gå med, når man kommer hjem. Vi ved godt det her med, at når man kommer hjem, så går alle de vågne timer med at sørge for at få mad og drikke nok på den ene eller den anden måde, eller så bekymrer man sig i hvert fald også meget omkring det, og det kan vi prøve at hjælpe lidt med. Ja, og vi giver selvfølgelig nogle opfølgningstilbud og nogle kontaktoplysninger. Så er vi altså så nået herhen til. Det er den der første dag efter udskrivelsen, hvor vi altid, første dag, hverdag efter udskrivelsen, hvor der ringer en sygeplejerske. Så cirka en uge efter, i hvert fald, eller den første tirsdag efter, man kommer hjem, så kommer man ind igen til os herinde på Rigshospitalet, og der møder man en læge, som kan fortælle om, hvad var det så nøjagtigt, der blev fjernet i bugspytkirtlen, hvis ikke man har nået at få det svar, inden man gik hjem og blev udskrevet. Der er en sygeplejerske, som kan fjerne de her grafer, man er sat sammen med, og vi kan snakke om, hvordan man har det, hvordan man ligesom er ved at få en hverdag til at hænge sammen derhjemme. Der er planlagt en samtale med en diætist, som sætter sig ned, og på baggrund af de erfaringer, som man har haft, efter man er blevet udskrevet, når man er hjemme i sit eget miljø, når man spiser den mad, man plejer og indgår i den familie, man nu indgår i, hvad er det så lige præcis knasterne i forhold til at kunne spise og drikke er for mig. Og det er en helt anden vejledning, end den diætisten kan give herhen under indlæggelsen, fordi der har man jo ikke prøvet at være hjemme endnu, så der er det altså mere generelt. Hvis man så får fjernet hele bugspytkirtlen, så møder man også kanaje, som sidder dernede for diabetesambulatoriet. Så det her med mad og insulin og kreontabletter og hvad ved jeg, det ligesom går op i en større enhed ved, at diabetessygeplejersken og diætisten snakker sammen samtidig med den, som nu har det her problem. Så har vi så en ugelig opfølgning på telefon med en sygeplejerske fra sygeplejeambulatoriet, indtil den planen går i gang. Og for de fleste tilfælde, som har kræft i bugspytkirtlen, så er planen jo kemoterapi på en onkologisk afdeling. Men vi slipper ligesom ikke nogen, før at den her onkologiske behandling går i gang, og man er i hænderne på nogle andre. Så i de her
Det er jo lidt forskelligt, hvor mange uger der går, hvor hurtigt man ligesom er kommet hjem, og hvor mange uger der er. Men der har vi den her tætte opfølgning, og der er stadigvæk telefontid 2 gange om dagen, hvor man kan ringe ind og bede om hjælp, hvis man har brug for det. Det vi også kan se, det er, når vi fortæller det her, der er som regel pårørende med til samtalen forud for operationen, når vi siger det her med, at vi slipper ikke, før der er nogen andre, der tager over, så kan vi se, så falder skuldrene lidt ned og siger, pyha, så er det i hvert fald ikke min opgave i den her situation. Så det vil vi rigtig gerne stille op og hjælpe med. Ja? Nå, det er så lige det, jeg har stået og sagt, eller hvad? Det er det så nok? Det vil jeg håbe, det er. Så tager vi bare den næste. Så kemoterapien foregår på en onkologisk afdeling. Det blander vi os ikke særlig meget i. Men så efter kemoterapiens afslutning, efter 1/2 år, så er det meningen, at man bliver tilbage henvist til vores sygeplejeambulatorium igen til et opfølgningsforløb. Fordi så er den aktive behandling for kræft i bugspytkirtlen færdig, og så overgår man til det her opfølgningsforløb. Og Sundhedsstyrelsen har ligesom sammen med de kliniske eksperter på pankreascancer eller på bugspytkirtelkræftområdet lagt sig fast på, at de foreslår, at man kontrollerer eller følger op det første hver tredje måned, det første år efter operationen, og hver halve år det andet år efter operationen. Så det er også det, vi simpelthen satser på. Men prøv lige at tage den næste. Det, der sker ved den samtale, vi så inviterer til, når man bliver tilbagehenvist til vores sygeplejeambulatorium, det er, at vi uddanner i alarmsymptomer. Hvad er det, man skal holde øje med derhjemme? Fordi hvis man har en opfølgningsaftale hver tredje måned, så kunne det jo lige så godt være, at man oplevede nogle symptomer ind imellem. Så altså, hvad er det, man skal være opmærksom på? Det kan man ikke se her. Det er blevet meget småt deroppe. Men det er der simpelthen lavet sådan nogle officielle plancher på, som man får med hjem. Så det er en vejledning, man får. Vi snakker om senfølger efter operation og kemoterapi, hvad det nu kan være, man bøvler med. Prøver at tage udgangspunkt i, hvad det er, der er det aktuelle problem i den aktuelle situation. Vi snakker om den svære overgang. Den svære overgang fra aktiv behandling til opfølgning, hvor vi godt ved fra litteraturen og fra talrige undersøgelser, der er lavet også fra Kræftens Bekæmpelsesundersøgelser, at det er et stort skridt at tage fra at være omgivet af sundhedspersonale til ligesom at være færdig med den aktive behandling og så stå i opfølgningsforløbet, hvor omgivelserne kan have lidt en forventning om, at jubi, du er kommet ud på den anden side nu, alt jo bare fryd og gammel, og det er måske ikke sådan, man helt selv føler det. Så den kan vi også tale lidt om. Vi taler om livskvalitet og fremtidsplaner. Hvad er det ligesom, der er kvalitet for dig, og hvad forhindrer eventuelt dig i at gøre det? Er der noget, vi kan stille op og afhjælpe? Og i den forbindelse afklare behov for noget kommunal kræftrehabilitering. Altså det her med rehabilitering, det er jo en opgave, som er lagt ud i alle kommunerne. De laver nogle forskellige tilbud, så vi er måske ikke altid helt skarpe på, hvad der lige præcis er i den enkelte kommune, men vi vil vældig gerne henvise til kommunal, altså man får den her samtale i kommunen om, hvordan man kan komme til kræfter, og hvad man har brug for at hjælpe. Igen får man skriftlig informationsmateriale. Kræftens Bekæmpelse har lavet rigtig godt, vældig godt materiale om 10 ting, man selv kan gøre, så man ligesom ved, hvad man har at gå efter. Og så laver vi fælles en plan for opfølgning. Hvordan er det lige, at du synes, opfølgningen er bedst for dig? Og det gør vi ud fra det der med den svære overgang, og at det her med, at det ikke er så lige til bare at gå over i et opfølgningsforløb. Og vi ved godt, at nogen har det rigtig svært med at komme ind på sygehuset. Nogen har måske også lang transporttid. Så nogen ønsker at få et opfølgningstilbud på telefonen. Nogen ønsker, synes, det giver en sikkerhed at møde op, inden at blive, at man sidder ansigt til ansigt og kan få en samtale. Det er der nogen, der vælger, så får de det. Der er også et tilbud om, at man kan få taget den her blodprøve, der hedder CA19-9, som er sådan en markør for bugspytkirtelkræft. Det er der nogen, som er vældig glad for at få taget.
Og der er andre, som synes, at det ødelægger det hele, fordi når man så har en uge inden man skal ned og tage blodprøven, så er man rigtig bange for, for at begynde allerede at ligesom falde ind i sygerollen igen, og det forstyrrer ens hverdagsliv og dagligdag. Og den ventetid, der så er på, at man får svar på blodprøven, den er helt forfærdelig, så det er der faktisk nogen, som fravælger, at de vil ikke have taget den blodprøve. Men det kan vi individualisere, og det får man en skriftlig plan med på. Og det er jo ikke sådan, at fordi man så vælger telefonisk opfølging den ene gang, så kan man ikke få lov at komme ind og få en samtale den anden gang. Det kan man sagtens. Det kan også være, at der opstår et behov. Der opstår nogle symptomer, man skal ind og vurdere sig af en læge, så arrangerer vi det. Så derfor er det rigtig svært. Prøv lige at tage den næste. Nå, nej, det var så. Så går vi lidt tilbage igen. Og en til tilbage. Så derfor er det rigtig svært at tegne, hvordan forløbet ser ud henover her. Det har jeg så også bare gjort med sådan lidt af hvert, har jeg nær sagt. Men det er fordi, man kan vælge. Vi prøver virkelig at gøre det, som den enkelte har det bedst med. Ja. Når du har afsluttet det kraft- eller kemoterapien, hvor hurtigt efter kommer det tilbud så? Det kommer. Der bliver lavet en scanning inden for en måned, ja. Og hvis det ikke tilbud ikke er kommet, hvor skal man så ringe her? Altså, den onkologiske afdeling skulle jeg gerne have sendt en henvisning, så det afhænger jo lidt af, hvor i landet man bor, og hvor man går hen, han har sagt, hvem det er, der skal have opfølgning. Vi har jo selvfølgelig kun opfølgning for de patienter, altså regionen. Ja, så er det her. Ja. Ja, og jeg heller ikke henvist til et andet sted. Fordi Region Sjælland spørger nemlig regionens patienter, om de har brug for at blive fuldt op, altså om de er det tilbud, man kan blive fuldt op på Rigshospitalet, men det er jo ikke en skal opgave. Hvis man siger, at jeg vil hellere gå på min kirurgiske afdeling i Køge, så kan man også gøre det. Ja, så det afhænger, det er igen lidt med det der med, hvad er det. Det kan også være, at vi har også haft nogle patienter, som egentlig er lidt op i årene og siger, at jeg kan dø af hvad som helst, fordi jeg har alderen til det, så i virkeligheden så går jeg bare hos min egen læge. Hvis jeg får nogle symptomer, så tager vi den derfra. Så kan man jo også vælge at se på det. Jeg har ikke, altså, hvis det er det, man vil, ikke? Men det er et tilbud, vi giver. Ja. Nå, det er ikke blevet til noget. Det er jeg ked af at høre. Ja. Jeg har også sådan lidt, fordi jeg synes, at det ser jo fantastisk ud, og jeg har rigtig gjort mange gode tanker omkring et efterforløb. Jeg må så sige, at jeg synes, at os, der ikke lige bor på Sjælland, men som er blevet opereret på Rigshospitalet, fordi på grund af, at det var kompliceret, kommer vi herover og får det gjort. Vi bliver tabt på gulvet. Fordi hvor er det, vi hører til? Ja. Så selvom man bliver opereret på Rigshospitalet, så den der kan blive udskrevet, så står du egentlig. Ja, absolut. Og så jeg sidder jo, altså det er jo en kæmpe jungle at blive udskrevet efter en løbet. Men hvis ikke man har nogen overhovedet at rådføre med, så er det en tæt jungle. Ja. Og vi er egentlig godt klar over det. Det er jo også værd til et andet, men i hvert fald uden for vores almindelige rækkevidde. Det er absolut et af vores indsatsområder, det er at prøve at blive bedre til de patienter, som ikke bliver afsluttet sådan lige uden for vores egen gadedør igen. Fordi vi er godt klar over, at hvis man bliver overflyttet til et andet sygehus og bliver udskrevet derfra, så er det en helt anden sag, end hvis man er blevet udskrevet fra vores egen afdeling, og vi har lavet planlægningen af efterforløbet. Nej, jeg bliver udskrevet fra Rigshospitalet. Jeg er ikke blevet overflyttet til en anden sygehus. Nej. Jeg bliver udskrevet fra Rigshospitalet. Og når man bliver udskrevet til en anden region, så bliver vi nødt til at lave nogle individuelle aftaler i hver enkelt tilfælde om, hvordan det er. Fordi vi har jo ikke opfølgningen på den lange bane i andre regioner end vores egne og Region Sjælland, som vi samarbejder med om lige præcis det her. Så det har du fuldstændig ret i. Og det er også derfor, det er noget af det, vi godt kan se. Nu har vi fået så mange erfaringer med, at det faktisk er, at der er god kvalitet i det, vi gør ved dem, som får tilbud. Så nu går vi ud i randen og siger, vi er godt klar over, vi når ikke 100% i øjeblikket, så hvad er det så, vi skal gøre for de næste? Sådan udvider den der ring hele tiden, for at finde ud af at give det bedste tilbud. Ja. Når I nu om nogle år har få
fundet ud af, hvordan det er at leve i sin hverdag efter en vippeloperation. Ja. Har I så nogle planer om, eller nogle tanker om, hvordan I vil få publiceret den viden ud, så den bliver tilgængelig for praktiserende læger og andre borgere og folk, som står i dilemmaet? Ja, det har vi. Altså, jeg kan jo tale meget klart fra den undersøgelse af livskvalitet, som jeg kommer til nu her, tror jeg meget snart, fordi det er faktisk meningen, at den skal publiceres internationalt, så vi får noget mere fokus på, hvordan det er, patienter oplever at have været igennem sådan et forløb, så det bliver tilgængelig viden. Og vi vil jo rigtig gerne samarbejde rigtig meget mere med også vores kolleger på de andre centre og sådan noget, men jeg kan bare sige, at den kliniske hverdag levner ikke så mange muligheder for, at vi sådan kan invitere i stor stil og rejse rundt og besøge hinanden og sådan noget, som den har gjort. Vi også, altså, ventetider betyder også, at vi er presset på, at os, der så har nogle kompetencer, vi skal sørge med også være her og dele ud af dem i den kliniske hverdag. Så der er sådan set ikke så meget luft til det, men vi vil ikke rigtig gerne. Det er ikke mangel på vilje, vi vil rigtig gerne ud. Skal vi prøve at lade Lisbeth blive færdig, så vi kan nå en pause, og så tage spørgsmålet bagefter? Det gør vi lige. Nå, men det var bare, hvorfor ser vores forløb nu sådan ud? Hvorfor kan vi kunne jeg lave den der helt uoverskuelige oversigt over det? Jamen, det er, fordi vi i mange forskellige sammenhænge har spurgt patienterne om, hvad er det, de oplever, når de har været i et forløb hos os. Det har både været interviews, som Bo har lavet i forbindelse på ret kort tid siden. Vi er i gang med den her undersøgelse af livskvalitet, som jeg skal vise nogle foreløbige resultater fra lige om et kort øjeblik. Vi har et PhD-projekt kørende med en sygeplejerske, som også dels laver spørgeskemaundersøgelser, men også interviews og følger patienter, som overgår til opfølgningsforløb, for ligesom at indhente noget struktureret viden om, hvad er det egentlig, dem, som har skoen på, det er dem, der ved, hvor det trykker. Altså, få opsamlet al den der viden. Og så lytter vi dagligdagen til ønsker og behov og forsøger sådan på den lidt mindre og korte bane og lidt hurtigere bane at indrette os på det, vi hører i hverdagen. Ja, og udvikle, ja, det har vi lidt snakket om. Det der med de der... Så er det næste. Det her, det er bare for at sige... Vi har arbejdet med at give 130 patienter spørgeskema om, hvordan de opfatter deres livskvalitet før operationen, en måned efter operationen, 3 måneder, 6 måneder og et år efter operationen. Og der er brugt sådan et anerkendt, valideret spørgeskema, som kan måle livskvalitet hos kræftpatienter. Og det, som er livskvalitetsdelen, det er den her lille kurve. Det er ikke så overraskende, at der er et dyk her, sådan så 1 måned efter man er blevet opereret, der vurderer man sin livskvalitet ringere, end man gjorde før. Og vi ved jo godt, at før operationen er ens livskvalitet jo heller ikke sådan helt vildt god. Men den falder 1 måned efter. 3 måneder efter er den nogenlunde på højde med før operationen. Det er selvfølgelig rigtig godt, men vi ved jo også godt, at den heller ikke er på toppen derhen, så vi vil rigtig gerne se, og det kan vi da heldigvis også se, at den så stiger både 6 og 1 år efter operationen. Prøv at trykke igen. Og det er sådan, at den danske baggrundsbefolkning, som har 2 eller flere sygdomme, altså hvis man sådan har, det er en undersøgelse, hvor man har spurgt bredt ud i den danske befolkning, der lander det her tal her for livskvalitet på 68, og det ligner jo ret meget det her, man efter 1 år efter operation i bukspytkirtlen faktisk også har. Så det synes vi er opløftende, men det siger jo også bare noget om, at vi har en stor opgave i hvert fald i det her felt. Ikke? Der er meget, vi skal løfte der. Ja. Lige spørgsmål. Ja. Og jeg er lidt forstået, at efter 1 år, så er vi oppe på en prøv at gå tilbage igen. Svarende til den almindelige befolkning, som har 2 eller flere sygdomme. Ikke en 60-69-årig, som overhovedet ikke har nogen som helst sygdomme, og er fuldstændig aldrig har været på et hospital, og slet ikke har samlet noget op igennem livet. De scorer en højere livskvalitet. Men hvis man har 2 sygdomme, vi ved jo godt, at den ene sygdom, det er jo den her pankreaskræft, det er jo ligesom derfor, vi måler på det, og de fleste har også én ting mere med, kan vi se, når vi kigger på gruppen.
Så det er derfor, det er den gruppe, vi sammenligner, jeg sammenligner med her. Så hvis man tager det lidt overrøret og sammenligner med en anden gruppe af patienter med to eller flere sygdomme, så ligger vi samme sted. Efter et år. Ja. Og det, er jo ikke, det betyder jo ikke, at der er fravær af symptomer. Men det betyder måske, at man har været igennem en udvikling, hvor man sætter, hvor der er nogle faktorer i en. Altså man er blevet, man bliver jo aldrig, som man var, før man blev kræftsyg. Altså kræftsygdom sætter jo nogle tanker i gang og gør jo noget ved ens livsindstilling og ens vurdering af mange ting. Så det er jo ikke sådan, at når man måler livskvalitet, så er det jo som at sætte elastik i metermål. Fordi man kan jo ikke sige, at det er de fuldstændig de samme parametre, der ligesom betyder noget for livskvaliteten før man blev syg, og efter man blev syg. Sådan er det jo ikke. Men der er jo også den faktor, der ikke er kræftrelateret, men er operationskvalitet. Ja. Og vi gennemgår jo selv et indgreb, der næsten ikke kan findes større. Ja. Så de af os, der lever længe nok til at have nogle erfaringer, vil jeg nok sige, at den der, den vil jeg spise brød til, hvis ja. Jeg var andet. Men det gør vi så også, fordi vi har faktisk i det her materiale data for både nogen, som så har en kræftsygdom og nogen, som ikke har en kræftsygdom, og vi har data for nogen, som bliver behandlet med at få fjernet hele bugspytkirtlen og nogen, som får Whipple-operationer. Det er så det, som vi skal i gang med at undersøge og kigge ned i. De her data, jeg følger faktisk patienterne op til to år efter operationen. Så det her dataindsamling er slet ikke afsluttet nu, så det er sådan meget, altså det er jo, hvad jeg kunne tage med. Så der ligger jo et arbejde i netop at få beskrevet, hvordan ser grupperne så ud oven, op imod hinanden. Jeg skal lige have den helt med brød. Det vil sige, at det overordnede billede, når du kigger på alt den, altså der er ikke et tilfælde, har det været, men det overordnede billede er, at folk faktisk har det ret godt efter en Whipple-operation. Efter et år? Ja. Altså ret godt på den måde, at der vurderer de deres egen, det er jo ikke mig, der vurderer det udefra, hvordan deres livskvalitet er. Det er jo, hvad de selv vurderer på sådan nogle anerkendte og validerede spørgeskemaer, som er valideret op, så man er sikker på, at det er livskvalitet, de måler, og ikke alle mulige andre ting, de måler. Og der er det, at det er i den skala, man kan sige, at der vurderer de selv deres livskvalitet derop. Ja, næste. Det er bare for at sige, at det ikke er det eneste, man har. Det er ikke sådan bare ét tal. En hel masse spørgsmål bliver regnet om til et tal, og hvad kan man egentlig bruge det til? Men vi får en hel del resultater ud, som går på symptomskala og belastninger. For eksempel sådan noget som træthed, kvalme, opkastning, smerte, vejrtrækningsbesvær, søvn, appetitløshed, forstoppelse, diarré og økonomi og hvad ved jeg. Og det er jo heller ikke data, vi så fuldstændig har siddet og tykket igennem nu, for hvis det var det, så var vi i gang med at publicere, som du siger, ikke? Så var vi i gang med at skrive den her artikel og få den udgivet. Det må vi lige bide lidt med endnu, men det bliver spændende, når vi skal. Men det er bare for at sige, at det er også nogle data, som vi får ud, og ved et andet god lejlighed, så kan jeg komme og fortælle om, hvad det så viser, når vi er færdige med det, ikke også? Der kan jeg i hvert fald helt tydeligt se her, kvalme og opkastning, det er et stort problem her en måned efter operationen, ikke? Det er virkelig noget, men det er så også noget af det, som lander fint nede her. Når man igen sammenligner med baggrundsbefolkningen, så lander det helt hernede, hvor baggrundsbefolkningen også ligger. Når der er gået et år, sådan er det med rigtig mange ting, sådan er det ikke med diarré. Den ligger heroppe og giver på det her omkring 30 her, hvis man kigger ned på baggrundsbefolkningen, så er diarré forhøjet i forhold til baggrundsbefolkningen. Så det er jo ikke sådan, at livskvalitet nødvendigvis er fravær af alle symptomer. Livskvalitet er meget mere end fravær af symptomer og belastning. Ja? I forhold til livskvalitet, hvor I har kigget på, altså, hvornår begynder man at motionere, hvornår kan man nogle andre ting? Altså både den her, hvordan har man eftervirkninger, det er selvfølgelig meget men det må have en betydning for livskvalitet. Ja, helt bestemt. Der er også skalaer, som siger noget om funktionsniveau og både fysisk funktion, men også social funktion og en hel række andre. Der er masser af ting at komme efter. Ja. Lige det sidste, jeg har, tror jeg, det er... Prøv to gange, skal du bare trykke. Det har jeg sagt, det der. Så vil jeg egentlig godt en tilbage. Jeg vil bare sige, der har også været mulighed for, at man kunne skrive kommentarer. Det skal jeg nok blive færdig.
4 uger efter operationen, der er der meget sådan noget med udfordringer med indtag af mad og drikke og udfordringer med tarmfunktionen. Nogle føler sig meget alene og uforberedt, hvilket jo er grund til, at vi sådan har strammet den meget op. Og så er der flere, der angiver 4-5 uger efter operationen. Det er lige præcis der, det er vendepunktet, så mærker de fremgang, og så starter den adjuverende kemoterapi. Ja, prøv at trykke en gang til. Så er 3 måneder efter der, der er der flest kommentarer om tarmfunktion og bivirkninger af kemoterapi. Enkelte beretter om store indlæggelseskrævende følger af operationen, og andre er faktisk forundret over, at det går så let. Og en gang til. Det her, det er den samme person, som har skrevet kommentarer 3 måneder og 6 måneder efter operationen. Det var en gevaldig rutsjetur med absolut bund efter 4-5 uger, men også ret pludselig bedring for 6 uger frem. Stress, kvalme, nul energi var det værste. Forventningspres fra hjemmesituationen. Min kone har Parkinsons, forøget stress og kvalme ulideligt. Jeg har tabt 9 kilo, og de ser ikke ud til at komme igen. Det giver, at jeg er blevet kuldskær, og det problem synes jeg, du skal tage med, for det er sikkert generelt. Så 6 måneder efter operationen skriver han så, at jeg er 74, og visse svar hænger sammen med alderen. Men generelt så er jeg helt tilbage på skinner som før operationen. Passer min Parkinson-kone og hele hjemmet, ser venner osv. Jeg var stort set i fuld funktion efter 6 uger. Så sådan kan det også være. Ja. Ja, næste. Ja. Det har jeg også sagt, tror jeg bare ved. Det sidste, jeg har med, det er det her om angst og depression, fordi det har vi også spurgt om i den samme spørgeskemaundersøgelse. Sværhedsgrad af depression. Det her, det er så alle patienterne, og så er dem, som har moderat og høj grad af depression, det er så dem, der er gule og røde her. Og det falder jo tydeligt ud, at det her en måned efter operation, hvor man virkelig er nede i et hul, og ligesom ikke kan se sig ud af det, og pyha, det er virkelig tungt lige på det der tidspunkt, så bliver det da heldigvis bedre over tid. Herhen, der er det angst, og angst, det kan ikke undre nogen, men før man bliver opereret igen, så er det de gule og røde, der er den høje grad af angst og moderat grad. Det er selvfølgelig udtalt før operationen, hvor man jo ikke ligesom ved, hvad ender det her med. Så bliver det heldigvis bedre, som tiden går herhen 6 måneder efter. Der er man stadigvæk i aktiv behandling, og så kan vi se, så bliver de her gule og røde faktisk lidt større 1 år efter. Prøv lige at trykke på den næste knap. En skriver sådan her, i denne uge har jeg været specielt ængstelig og bange, anspændt og stresset, fordi jeg har ventet på svar på min blodprøve. Den viste sig at være helt normal. Jeg har det fysisk godt, men er psykisk ængstelig på grund af et eventuelt tilbagefald. Den lurer altid i baggrunden. Så altså, det er nogle af de ting, som ligesom giver. Hvad er det så, vi skal tage op i det her opfølgningsforløb? Hvad er det, vi skal lægge ind i de her samtaler, når vi får sådan nogle reaktioner tilbage? Ja, så tror jeg, det bare slut. Det var egentlig, hvad jeg havde valgt at tage med. Tak.